Hej, og velkommen her til Rødovre, hvor jeg sidder ved siden af Henriette. Henriette vil gerne fortælle faktisk flere ting om, hvad det basisk ioniserede vand har gjort for Henriette og for hendes mand og hund osv. Hvor skal vi starte henne, Henriette? Ja, altså det startede jo hele med, at min mand desværre gik hen og fik cancer. Og så hørte vi jo lidt om det her basiske vand og tænkte, det var noget, vi måtte prøve. Ja. Så I køber en maskine? Vi køber en maskine. Den bliver faktisk sat op meget prompte, sådan næsten samme dag, er det ikke det? Det er bare samme aften. Ja. Og det er jo sådan, at jeg har det, når der er nogen, der kommer med cancer. Så tænker jeg, at det kan ikke gå hurtigt. Det kan simpelthen ikke gå for hurtigt. Nej. Det er nu. Ja. Det var det så også. Ja, det var det så. Og det var så ikke altid, det kan lade sig gøre, men det var det. Nå, men din mand, Kent, han begynder at drikke det og oplever, hvad sker der? Jamen altså, vi begynder at få mere energi og føler, at det bliver, kroppen får det sådan anderledes. Så der sker bare et eller andet inde i kroppen. Det er svært at beskrive det, men at man kan bare mærke, at der er en forandring. Og vi drikker vand. Og jeg hoppede med på den med det samme. Så der skete bare en masse ting i kroppen. Ja. Og han går så i gang med strålebehandlinger. Ja. Fordi han har kræft. Ja. Han har prostatakræft. Ja. Og I bruger så også syrevandet i forbindelse med de 20 strålebehandlinger, som han får. Ja. Og fortæl lige lidt om, hvad I oplever der. Jo, men altså, vi fik jo at vide, at han kunne risikere at få svære forbrændinger på området, hvor at strålerne ville være. Men fordi hvis vi brugte syrevandet og spredte på hver evig eneste aften, har han ikke så meget som haft et knap nålshoved af forbrænding overhovedet på hele underlivet. Overhovedet. Og lige til jer derude, altså syrevandet, det er jo så det modsatte af det basiske, ja. hvor I putter Himalaya-salt ja. Ned i maskinen, ja. Og så i ioniseringsprocessen, så bliver Himalaya-salten og natrium og klorid fra Himalaya-salten, så den kommer op og ind i syren, så den bliver så sur, så den går ind og dræber, hvis der er infektion, og slår det ned. Men den gør også det, at den aktiverer til, at der bliver lavet nyt hud hele tiden. Ja. Og når man har fået den her forbrænding, så er det jo lige præcis vigtigt, at der kommer nyt hud indfra ud. Ja. Ligesom hvis man fik brændsår alle mulige andre ja. Steder. Fantastisk. Og ja. Fordi at have brændsår dernede. Oh. Det er da ikke sjovt. Det kunne jeg ikke forestille mig, det ville være. Ja. Så, men der har intet været overhovedet. Intet. Og det synes jeg jo er fantastisk. Så går vi videre til den næste, fordi at der er jo flere ting her, som jeg startede med at sige. Ja. Der er også dig, fordi du sidder med nogle hænder her, som har børneledegigt og ja. Har haft det siden du var 3. Ja. Du drikker jo også vandet og mærker, ja. Der sker noget. Kan du ja. Fortælle lidt om, hvad du mærker, der sker jo, i forhold til ledegigten? Altså, jeg synes, gigten bliver noget bedre. Og jeg har åbenbart haft en del væske samlet op i kroppen. Det kan jeg jo ikke forstå, for lige pludselig så kan mit armbåndsur dreje rundt. Sjov ting at bemærke, men... Altså efter du så... Efter jeg begyndte at drikke... Mere vand. Mere vand. Basisk vand. Ja. Ja. Og det siger, ej, nu stopper vi. Nu trækker vi stikket. Nu må vi prøve at se, om det her... Det er bare noget, fantasien den kører på, eller ja. Det psykiske, det spiller ind, eller hvordan. Så jeg stopper med at drikke dit vand. I 3 uger, og alt sammen, det røg tilbage til før jeg drak det basiske vand. Så det, der røg tilbage, det var, at du begyndte at få væskeansamlinger ja. Igen? Ja. Og så er der også noget med noget ja. Levertal? Ja, min levertal skred også op. Det kom op på 111. Og som dem, der sidder derude, de ved, ja. det er må maks være 45. Ja. Og så begynder lægerne at roe op. Når det kommer så højt og op. Og inden I der fik... lå det gennemsnitligt. Der lå det faktisk og svinget hele tiden. Okay. Op og ned, op og ned, op og ned. Men det har faktisk været stabilt her. Så det basisk ioniseret vand og alle de her antioxidanter, der er i vandet, har ja. Altså været med til at få levertallene ned i et ja. Acceptabelt ja. Niveau. Ja. Fordi det er jo en af de
knap så behagelige ting, når man tager så meget medicin, det er, at det kan gå ud over organerne, ikke? Og her, leveren, ikke? Så det skal man jo så passe meget på. Ja, og bliver målt hele tiden. Ja, det her... Og så er der den lille, der bor her i familien. Ja. Hvad skete der med hunden? Jamen, vi har sådan en lille firebenet der, som ikke har sådan en heldig baggrund fra starten af, men ham gav vi også basisvand, og så startede han med at få ondt, og så fik jeg smertestillende, og så efter en 14-dages tid, så holdt vi op med at give smertestillende, og der har ikke været noget siden. Så han har krudt i rumpetten nu, han er mere vågen, og selv hans pels er blevet tykkere. Ligesom dit hår, som jo er en flot hårpakke, du sidder med her. Ja, selv kendt at få tykkere hår, og selvom de siger, med cancerpatienter, så bliver det tyndt og forsvinder. Det passer ikke hos Kent. Han skal faktisk til frisøren hver 4 uger for at holde det nede. Selvom han har kræft i kroppen. Selvom han har kræft i kroppen. Og kroppen jo egentlig er svækket i immunforsvaret, ikke? Ja. Fordi der er en kræft, men vi ved jo så ikke, hvordan det går med Kents kræft. Men vi kan se, at han har mere energi, og han har fået mere hår. Ja. Det har han i hvert fald. Og så er vi så langt. Ja, ikke? Jo. Ja. Det synes jeg var fantastisk. Altså, man kan ikke se det på ham overhovedet, at han har cancer. Overhovedet. Nej, jeg synes jo, han ser bedre ud, end da jeg så ham første gang. Ja, det kan du sige, for der stod vi jo faktisk lige i begyndelsen af cancer. Der var han meget bleg, men selvfølgelig også forskrækket, fordi han har fået den her grimme diagnose, ikke? Ja. Tak fordi, at jeg må komme herud i din have i Rødovre og høre om alt det godt, der er sket, efter at I har fået en Chanson-maskine ind i jeres køkken. Og når vi skal på ferie, så skal vi have en maskine med på ferie. Selvfølgelig skal I det. Ja. Og jeg skal gerne hjælpe jer med at finde en. Fantastisk. Tak for nu. Hej. Hej.